Hej igen. Jeg vil bare lige lave en lille vigtig nyhed. Det er, at på min profilbillede, der kan jeg se mit ansigt, og det er også helt okay, fordi jeg også tænkt mig over, at jeg faktisk også gerne vil lave en video, hvor jeg også kan se mit ansigt, men det bliver så også ædersjældent. Men fordi det har jeg bare lyst til, men det har jeg stadigvæk en lille spætjob med åbenbart, hvis de har plads til med kamera lige her. Så kan jeg altid gøre det med mit ansigt, fordi det synes jeg bare også lidt er også godt også nok. Så det var bare lige den hurtige vigtig. Jeg tror ikke, den er helt vigtig, men den er sikkert nok vigtig. Og i min næste video vil jeg lave I må rigtig gerne skrive nogle kommentarer med spørgsmål. Det må jeg rigtig gerne. Så skal jeg nok lave en video med det. Og jeg må også gerne skrive noget i kommentarerne også, hvad for nogle videoer jeg sådan kunne lave. Det må jeg rigtig gerne, hvis I vil. Så ses vi i min næste video. Hej.